Løb, Laust! Vi er fri fra skole! Got the fun. Velkommen. Ja. Du præsenterer lige. Og velkommen til Chicken Gamers. Det er mig, der hedder Laust, og Axel står med kameraet. Og det her, det er min fantastiske cykel. Okay. Vi laver en lille hjem på skole-vlog. Ja, hjemturen. Skal vi lave en hver tredje dag? Sikkert. 2 gange om ugen eller sådan noget. Og lige nu er det snart ved at være vinter. Ja, det er faktisk ved at være lidt koldt. Og det er derfor, det blæser. Det trækker sådan lidt op til. Prøv at se, hvordan jeg går. Jeg får strakt 2 muskler i forgårs. Ej, hvor synd. Men det er ikke så værst lige nu. Måske kan I høre noget baggrundsstøj. Men det er tak være Laust, at der baggrundsstøj. Klapper han lige på hovedet for det. Hvorfor? Det er din skyld. Yes. Filmer lige på min cykel. Men 9 kager. Laust! Hvad er det? Badass! Jeg skal lige se verdens stolteste cykelhjelm. Prøv at se, hvor meget den her beskytter hovedet. Ja, det gider vi ikke. Som sagt, vores video bliver kun 2 minutter eller sådan noget, hvor jeg klipper i den eller sådan noget. Farvel. Den bare ærgerlig der. Det var lidt ærgerligt. Vi ses, Laust!